velkommen til Aalborg City Kirke til påskemorgen fejring, og det er fest, fordi Kristus er opstanden. Og så skal I svare på urkirkelig vis: sandelig, han er opstanden. Den tager vi lige en gang mere. Kristus er opstanden. Og med denne proklamation af Jesus og hans opstandelse, graven er tom, han står op igen, så byder vi varmt velkommen både til dig, der sidder hjemme i stuen, eller på værelset, eller i bilen, eller ude at gå med din tablet. Varmt velkommen til online påskemorgenfejring i Aalborg City Kirke, både dig, der er vant til at komme i kirke, eller dig, som kigger med af nysgerrighed. Også velkommen her til jer, der er mødt op i salen. Det er første søndag, hvor vi er fysisk fremmødt. Vi er kommet ud af graven nu. Og vi tror på genåbningen af graven, og nu tager vi hul på et nyt kapitel. Og dagen i dag er en stor dag. Dagen i dag er en vigtig dag. Hvis vi skulle sige det med tre ord, så er det dagen døden døde. Kan I sige amen til det? Korset er sejren, opstandelsen er triumfen, opstandelsen er den offentlige demonstration af sejr, den korsfæstedes triumf. Påskens store gave og store håb, det er det håb, som giver os tillid til Gud. Hans ultimative triumf. Og i hans godhed og i hans kærlighed, det kan intet ryste. Påskemorgen, der overraskede håbet som person i en hel verden ved at stå op fra fremtiden og komme ind i vores nutid. Ja, påskemorgen er dagen, hvor døden, alt det skrækindjagende endegyldige ved den døde, og en vej blev åbnet til det evige livs land. Kan I sige amen til det også? Så uanset hvor hårde kampe og skuffelser og problemer du er i, så skal du vide, at de er midlertidige. Uanset hvad der er sket med dig, af smerte, lidelse, tragedie, død, der har ramt dig og dine kære, uanset så skal du vide, at opstandelsen lover dig en bedre fremtid. Dødens magt er brudt. Og dagens tekst, påskemorgentekst, kommer fra det første kapitel i den sidste bog i Bibelen, og vi skal læse det sammen. Skulle vi ikke stå op? Jeg ved ikke, om det skygger for kameraen, men så må I leve med det ude i stuerne. Det er godt at stå op, så kan vi falde ned. Fordi det her, det er faktisk en meget bibelsk form for møde med den opstandne frelser. Det er mere bibelsk end at sidde på stolen med korslagte arme. Der står her med apostlen Johannes, da jeg så ham, den opstandne, i hans herlighed. Og her var Johannes, apostlen Johannes, 90 år gammel, og han var sat i fængsel på en klippeø i Patmos, fordi de kunne ikke holde ud og høre på hans forkyndelse i Romeriet og hans vidnesbyrd om den opstandne Jesus. Da jeg så ham, faldt jeg ned for hans fødder som død. Og det var den Johannes, der havde ligget ved Jesu bryst skær torsdag aften. Det var den Johannes, som gik op og ned af Kristus. Jeg faldt som ned for hans fødder som død, men han lagde sin højre hånd på mig og sagde, skal vi sige det sammen, frygt ikke. Jeg er den første og den sidste og den, som lever. Jeg var død, og se, jeg lever i evighedernes evigheder, og jeg har nøglerne til døden og til dødsriget. Skal det ikke have en hånd? Amen. Yes. Værsgo at tage plads. Når vi ikke kan synge, så kan vi klappe, kan vi? Da jeg så ham, der skete der noget i Johannes. Noget, som ændrede hans liv, og han fik det her store frygt ikke. Et frygt ikke, som galt tre områder, både i Johannes liv og også i vores liv i dag. Frygt ikke for livet, kære ven. Frygt ikke for døden. Frygt ikke for livet efter døden. Det første, frygt ikke. Frygt ikke for at leve. Jeg er den første og den sidste, og den, som lever. Frygt er så dybt begravet i vores menneskenatur. Alt, hvad der er ukendt, alt, hvad vi ikke kan styre og kontrollere, det gør os bange. Det ligger i vores menneskelige natur. Vi er bange for naturkræfterne, når vi ikke kan styre dem. Vi er bange for sygdom. Vi er bange for alt, hvad der er større end os selv. Men oftest har frygten sit udgangspunkt i dårlig samvittighed. Den her eksistentielle angst. Bevidsthed om skyld og skam er universelle. Men Jesus kan tilgive synd. Og opstandelsen siger en gang for alle, at det blev bekræftet ved hans opstandelse. Han blev givet hen for vores overtrædelses skyld og opvagt for vores retfærdiggørelses skyld, står der i Romerne 4:25.
Den engelske politiker Michael Allison har sagt det sådan her. Min overbevisning om, at opstandelsen har fundet sted, skyldes den dybe følelse af tilgivelse, jeg oplever, når jeg tager afstand fra de onde handlinger, som jeg har gjort, og lægger dem på den døde og torturerede Kristus. Mit gamle jeg er ryddet af vejen og tilintetgjort i Kristus, på en måde, som jeg kan opleve og erfare som en indre overbevisning. Der er også nogen, der frygter livet. Begyndelsen på livet. Hvordan skal det gå med mine børns fødsel? Frygter deres ungdom? Du frygter måske for din uddannelse, din karriere, for etablering af familie. Du frygter for at få grå hår. Du frygter for at blive gammel. Du frygter for sygdom. Du frygter for livets gang. Her siger Kristus, jeg er den første og den sidste. Det gælder hele verdenshistorien, men det gælder også dit liv. Han er der fra starten af dit liv, han er der til slutningen af dit liv. Og han siger også, jeg er den, som lever. Og det betyder mere, end at han lever. Det betyder, at han er den, som giver liv. Som faderen har liv i sig selv, siger han, sådan har han også givet sønnen at have liv i sig selv. Den herliggjorte, opstandne Jesus erklærer, jeg er livgiveren for dig, der rummer liv, tilfører liv, opretholder liv og indeholder liv og giver dig liv. Uanset hvilken fase du er i, om du er i en fase af ørken, så kan han gøre det til frodigt land. Om du er i en fase af ventetid, så kan han komme og genopleve dig. Andrew Murray, han sagde det sådan her, en død Kristus må jeg gøre alt for. En levende Kristus gør alt for mig. Og Kristus er livgiveren, og han vil tilføre dig liv, fordi han kom for at give liv og liv i overflod, og han er i sandhed opstandelsen og livet. Dernæst, så frygt ikke for at dø. Jesus siger, jeg var død, og se, jeg lever i evighedernes evigheder. Det er naturligt for os mennesker at frygte døden. Døden er unaturlig. Den var ikke en del af Guds oprindelige skabelse. Den kommer som en fjende. Den kommer som angstfremkaldende, uvirkelig, mærkelig og skræmmende. Ingen kan vende tilbage fra døden og fortælle, hvordan det var at dø. Ingen har før sagt, jeg var død, og se, jeg lever i evighedernes evigheder. Kristus lærte os ikke at tage let på døden, fordi der er en beskyttelse i den livsopretholdende attitude. Han lagde værdi i menneskelivet. Han beskytter menneskelivet. Han sagde, du må ikke slå ihjel hverken det ufødte barn eller noget menneske. Så der er en passende frygt for døden, som er forbundet med den velsignelse og værdi, Gud har givet menneskelivet. Men der er også en begrænsende, ødelæggende og lammende dødsangst, som Kristus kom for at befri os fra. For alle dig, for alle dem, som sidder fast i dødsangst, så lyder det frygt ikke fra vores nådige frelser, som ønsker at sætte dig fri. Og nøglen til at blive fri af dødsangsten er at huske, at Jesus har været der. Han har gennemlevet døden. Jeg var død. Det præcise ord på grundteksten er faktisk, jeg blev død, for han gav sit liv frivilligt. Han offrer sig, derfor fejrede vi langfredag. Men døden kunne ikke holde ham, siger Peter pinsedag. Den kunne ikke fastholde ham, fordi synden havde ikke noget greb i ham. Og han stod op igen, og Gud oprejste ham med døde, og med magt og vælde, så stadfæstede han, han var Guds søn. Så Bibelen siger, at han blev oprejst ikke bare efter blodsudgydelsen, men ved den. Det betyder, at Jesu død opnåede, det den opnåede, var så fuldt tilstrækkeligt og perfekt, at opstandelsen var belønningen og selve bekræftelsen af, at Jesu Kristi forsoningsværk var nok på det kors. Døden er ikke længere endegyldig. Den er en overgang, den er en passage. Vi skal ikke dø alene. Kristus har været der og går med os igennem den, for han lever i evighedernes evigheder. Kan I sige amen til det også? For det tredje, frygt ikke for livet efter døden. For Jesus siger, jeg har nøglerne til døden og til dødsriget. At Jesus opstod fra de døde, viser, at alt ikke er slut med døden. Han vendte tilbage fra graven og beviste dermed, at der er et liv efter døden. Jeg har nøglerne til døden. Jeg har nøglerne til dødsriget. Her er dødsriget illustreret som sådan et stort fort med porte og låse. Men vores konge, vores majestæt, han gik ned
og fravristede dødsrigets nøgler. Døden har ikke længere magten. Kristus, livets herre, har magten. Efeserbrevet siger, han steg ned og tog menneskebørn til fange. 1. Peters brev siger, at han proklamerede frihed for de fanger, der var i dødsriget. Han har vundet en evig sejr. Dem, der har nøglen til et sted, har autoritet til at være der, og har oplevet det sted, og har en myndighed og et mandat. Kristus har magt og myndighed over dødsriget og døden, og han skal ikke dø mere, og han giver liv til enhver. Fordi han var den, der lever, så brød han dødens magt. Dødsriget kunne ikke længere holde på ham. Det var menneskeheden, der havde mistet nøglerne og var slaver under døden og dødsriget. Og det var som menneskehedens repræsentant, at han blev død, da han langfredag hang på det kors for vores synder. Og påskemorgen blev levende igen, så erobrede han nøglerne til døden og dødsriget. Jeg har lyst til at proklamere det ind over dit liv. Jeg vil bare sige, du behøver ikke at frygte døden. C.S. Lewis siger det sådan her. Ved sin opstandelse har Jesus tvunget en dør op, som har været låst lige siden det første menneske stod. Han har mødt og kæmpet med og besejret dødens fyrste. Alt er anderledes nu, fordi han har gjort det. Det er den nye skabelses begyndelse. Et nyt kapitel i universets historie er begyndt. Med denne påskemorgen, som vi prædiker. Hvad sker der så nu, hvis du dør i troen på Kristus? Hvad vil der foregå døden, hvis det ikke er en udslettelse, men en overgang? Så er det en adskillelse af din krop fra din sjæl og din ånd. Og dør du i troen på Kristus, i vidstheden om frelsen, så vil din ånd omgående stige op til Jesus. Hvordan kan jeg sige det? Jo, det kan jeg sige, fordi det står i 2. Korintherbrev, kapitel 5, vers 8. Det er Paulus, der siger, jeg vil hellere bryde op for læmet og have hjemme hos Herren. Så han ser to alternativer. Enten er jeg i kroppen og forbliver der, ellers så skal jeg hjem til Jesus. Filipperne 1:23, der har Paulus sådan en dialog med sig selv. Han ved ikke rigtigt, hvad han skal vælge. Han siger, for mig er livet Kristus og døden en vinding. Så han argumenterer, hvad så bedst at blive i det her liv, til frugt og gavn for jer, eller til at være sammen med Jesus. Og i den sammenhæng i Filipperne 1:23, så siger han, jeg længes efter at bryde op og være sammen med Kristus. For det er langt det bedste. Så for ham er det at bryde op herfra, at dø den fysiske død, det er med det samme at være sammen med Kristus. Som den ene af røverne, der hang ved siden af Kristus på det ene af korsene, som siger, Jesus, husk mig, når du kommer i dit rige. Og Jesus sagde til ham, sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Så dør du i troen på Kristus, så stiger din ånd og din sjæl op, og du skal være sammen med Kristus. Det bekræfter Hebræerbrevet 12:23 også, hvor der står, at vi er kommet blandt andet til deres ånder, som er retfærdige og har nået målet. Så i samme øjeblik, du dør, så sker der en adskillelse, en overgang, en passage. Og Jesus er med dig i den, og han kommer til at tage imod dig omgående. Og jeg tror på, at du er ved bevidsthed der, og du er hos ham omgående, og du kan nyde at være der. Så opstandelsen ændrer dødens ansigt for alle Guds børn. Døden er ikke længere et fængsel, men en passage ind i Guds nærvær. Påsken siger, du kan lægge sandheden i en grav, men den vil ikke blive der. Du kan navle den til korset, du kan hylde den ind i ligeklæder og gemme den væk i en grav, men den vil opstå. Så jeg har lyst til at sige til dig, som har brug for et møde med den opstandne herre frelser, fordi du frygter for livet, frygter for døden eller frygter for livet efter døden, du skal tage imod Jesus Kristus. For han elskede alle mennesker og elsker alle mennesker. Johannes 3:16 siger, Gud elsker verden så højt, at han gav sin søn den ene borden, for den hver, som tror på ham, ikke skal gå fortabt, men have evigt liv. Og det er den opstandende frelser, der giver evigt liv. Han har nøglerne til døden og til dødsriget. Så tager du imod ham. Få tillid til ham. Prøv at lægge mærke til, at løsningen på frygt ikke, det er ikke en masse ting, Jesus gør for dig. Det er hans person, den han er for dig.
Fordi han er opstandelsen og livet. Ingen af os ved, hvornår vi skal møde døden. Den kan komme som en overraskelse. Det eneste, vi ved, det er, at statistikken for dødstal siger, at 10 ud af 10 dør. Så vi ved, at vi skal alle dø. Den kan komme som en overraskelse. Jeg sad selv i går online og så en af familierne her i menigheden, som tog afsked af deres far, som pludselig blev taget væk på grund af en cykeltur, et uheld på en cykeltur. Og en af døtrene i familien, Dina, læste et mindeord op, som bare gik lige i hjertet. Hvilket savn, hvilket sorg. Men han var klar til at møde sin frelser. Og han er hos Jesus nu. I går var jeg sammen med min familie ude på hospice i Nørresundby for at synge min niece ud. 24 år gammel. Slidt med bestialsk kraft i halvandet år. Fik lov til at tage afsked med hende på hospice. Og bare tale til hende om det håb, vi har. At når hun ikke lever mere fysisk, så skal hun være sammen med Jesus for altid. Så jeg kunne sige på gensyn til hende. For det er det kristne håb, vi har. Min far fortalte mig, at da min farfar døde i en høj alder, og var syg, så kalder han ham ind, og så siger han, Gustav, som han hed, jeg har to bønner til dig. Vil du ikke bede dem sammen med mig til Jesus? At Jesus må tage mig hjem til sig nu. For det er længes efter. Men jeg beder også om, at endnu flere mennesker må komme til tro på Jesus. Det var hans sidste bøn. Du kan få vished. Du kan få vished om, at Jesus, han er din bro imellem det her liv og det kommende. At han vil følge dig. Får du ikke forbindelse og fællesskab med Kristus her på jorden, så er det for sent. Møder du døden uden at have forbindelsen i orden, så taler Bibelen om en evig adskillelse fra Kristus. Der står om i åbenbaringsbogen i slutningen om den anden død. At dem, der oplever den anden død, det er dem, der kun er født en gang. Biologisk fødsel. Du slipper for den anden død, den evige adskillelse ved at blive født to gange. Første gang biologisk, anden gang åndeligt. Bibelen kalder den åndelige fødsel, den nye fødsel. Og det er det håb, vi har til ham. At han er barmhjertig, og ved Jesu Kristi opstandelse, så lader han os blive født på ny, så vi får det evige liv, en uvæsentlig arv, som er gemt til os der. Så tag imod Jesus på den her dag, og have vished om, at din sag er i orden. Den her kirke, den udruster til livet, fordi vi tror på liv og liv i overflod, men vi tror også på det evige liv, og derfor udruster vi os til døden. Få din sag gjort op med Jesus. Vær klar til at møde ham. Vær sikker på, at du har ham i dit hjerte, for han er den levende, herliggjorte, som lægger sin højre hånd på dig nu og siger, frygt ikke, bliv fri af din dødsangst, bliv fri af det mørke, som binder dig. Tag imod ham ind i dit liv, kald på ham, få dit navn skrevet ind i livets bog, og få din første påskemorgen på den her dag, i Jesu navn. Han giver dig evigt liv. Skal vi bede sammen? Jesus Kristus, tak for du kom for at give liv og liv i overflod. Du kom for at give dit liv som løsesum for mange. Du kom for at bryde mørket og dødens magt, og du har en gang for alle plyndret dødsriget og taget fanger med dig. Taget dem med til din vidunderlige paradis, så de er hos dig. Og tak fordi, at enhver, som dør i troen på dig, har evigt liv og skal for altid være sammen med dig i evighedernes evigheder. Tak fordi, du kommer nu og taler til enhver, som ikke er sikker på, at de er klar til at møde dig, Kristus. Tak fordi, at du kalder til omvendelse, du kalder til indvielse, du kalder til bøn, du kalder til frelse. Kristus, tak fordi vi i dag kan fejre den dag, døden døde, at du brød mørkets magt. Død, hvor er din brød? Død, hvor er din sejr? Du er en bi uden brød. Du summer og du støjer. Men du har ingen magt, for Kristus har taget nøglerne til døden og til dødsriget, og vi skal for altid leve sammen med ham. Så trøst hinanden med disse ord, og sørg ikke som dem, der ingen håb har. For Jesus Kristus lever, han opstod, og derfor skal vi opstå. Skal vi give Jesus en stor hånd? Amen.